Hej så. Who the fuck is Nico? Ja, det er et godt spørgsmål. Men det Nico i hvert fald er, det er, at han er en, som jeg har arbejdet rigtig meget sammen med, og i særdeleshed i en lang periode efter, at vi havde købt Hummel i 99, hvor Nico gjorde en afgørende forskel i forhold til at markedsføre, brande og sætte Hummel på landkortet. Nico kom op med nogle af de kampagner, som faktisk gik verden rundt og vandt priser. Modeller og 100 indgangskameraer i Arne Jacobsen Suiten på Royal Hotel. Det var Nikos idé. Tibet, det tibetanske landshold, den kampagne, vi lavede i forbindelse med det. Spiritual defense, tror jeg, tagline var. Det bløde og det hårde og så videre. Hele den, også den visualitet rundt om holdet og samarbejdet var der også Nico, der lavede. En lang række andre kampagner og visuals og lookbooks og så videre, som blev skudt på nye alternative måder, som man dengang ikke rigtig havde set før. Hvor jeg for eksempel skød en kampagne selv, altså for at få den storytelling med, hvor vi holdt fester, hvor modellerne selv skød kampagnen, eller hvor fotografer var en del af festen, og så videre, så videre. Så vi lavede rigtig mange ting sammen, og Nico er super dygtig. Han er kreativ, og så har han også formået at videreudvikle sig, så han er også blevet dygtig fotograf. Han er også videofotograf. Jeg havde et lille operationelt eksempel her for få uger siden, hvor vi havde en fødselsdag, hvor jeg kunne bedre skulle synge, og der havde vi så Pernille Rahbek, der skød en masse video. Alt den råfilm fik Nico, og på simpelthen et par timer, der havde han skudt en musikvideo, som du kunne placere på MTV. Så skarp var den, så god var den, så godt klippet var den. Så siger lidt om hans effektivitet og hans evner. Så for en full service partner eller medarbejder, som både kan tage billeder, så kan man tænke kreativt, som kan creative direction, som følger med, hvad der sker derude, herunder også i forhold til sociale medier. Nico var en af de første, der kom til mig og sagde, at det der med sociale medier, det skal jeg altså overveje at kigge på. Så er Nico Oppermann den rigtige person, og så er han en rigtig sød fyr, og det gør det ikke dårligere. Hej. Big shout out til Nico. Han har hjulpet os helt vildt meget i Mojo Stage. Jeg kan ikke anbefale ham nok. Hey, hvad så der? Her er det Cheap One. Nico Oppermann har reddet min røv så mange gange. Han er genial, han er hurtig, han er loyal, og han har en skarp hjerne. Så kæmpe stor anbefaling herfra. 100%. Yeah. Jeg har samarbejdet med Nico i mange år. Han har udarbejdet digital strategi, lavet brandingvideoer, salgsvideoer, stillfotos, portrætter. Udover at Nico er skidedygtig, så er han også super dejlig at samarbejde med. This is Ms. Jib with a list of reasons why I think Mr. Nico Oppermann is the right man for the job. He's old, which means he has experience. He's kind, loving, caring, giving, supportive, creative, stylish, has a great eye for fashion, has a great vision for us moving forward in the future, and is an incredible art director, but also an amazing father and an amazing son. That's why I think Nico Oppermann is the man for the job. Oh, one more thing, but we are also trying to figure that one out.